ses verden, hvor vi har de to stormagter, USA og Kina. Bøger og dollar kender vi fra USA, hvor hunde og ris kender vi fra Kina. Her har vi familien Johnson fra Virginia. Vi har far Sam, mor Deborah, lillebror Bar og lille søster Jessica. Sam arbejder på Apple-fabrikken. Men Sam er blevet fyret, fordi fabrikken er blevet outsourcet til Kina. Sam bliver skuffet over, at kineserne tager hans job. Så han skriver et brev til Obama om, hvordan han skal få et nyt job. Obama får brevet og tænker på, hvordan vi skal skabe flere jobs. Skal det være via offentlige investeringer, som f.eks. broer, eller skal det være ved hjælp af insourcing? Obama beslutter derfor at føre en mere lempelig finanspolitik ved at øge statens udgifter. Ved at lave offentlige investeringer, som f.eks. bebyggelse af broer, der derved øger beskæftigelsen. Sam får jobbet som byggemand på en bro. Broen er nu færdig, og Sam står uden job igen. Sam skriver derfor et nyt brev til Obama om, hvordan han får et job. Obama får brevet og prøver denne gang med insourcing. Obama udtænker en ny plan, som går ud på, at hvis fabrikkerne i Kina flytter tilbage til USA, vil staten dække omkostningerne fra deres svarer til en skattelettelse på 20%, så det vil i sidste ende være billigere for fabrikkerne at producere i USA. Obama tænker derudover, at den amerikanske dollar og den kinesiske yen skal ligge i samme valutaleje. Det vil bevirke til, at virksomhederne i USA kan spare 30% af deres omkostninger, hvis de lægger deres produktion i USA. For dette vil kunne forvrænge konkurrencen mellem Kina og USA. Sam har fået sit arbejde igen, fordi virksomheden har insourcet til USA. Og det gør Sam til en glad mand.